Primo Entertainment præsenterer MC's Fight Night i samarbejde med BetSafe og Ekstra Bladet. Så skal vi byde velkommen til en rapper, der går under navnet NOAP! Mine damer og herrer, tag godt imod ham! Tag den der, er der lyd på? Ja, det er der. Så er der 60 sekunder til at folde dig ud over emnet søskende kærlighed. Yeah! Jo, jeg er kommet i mit nye skud. Jeg ved, I alle tænker, hold kæft, hvor ser han nuttet ud. Jo, det er klart, jeg er rimelig slem, men det er fordi, at jeg er den mindste af en søskendeflok på 5. Jo, det er klart, at jeg er en hottie. En søskendeflok på 5. Ja, min mor var åbenbart lidt slutty. Jo, det er klart, jeg går ikke i skole. Hun var slutty, og der var åbenbart luft under hendes kjole. Jo, jeg har lige vilde lyster. Jeg håber, hun gør det igen, så jeg vil gerne ønske mig en lille søster. Jo, fordi jeg er sløj. Jeg sagde mit nye skrud, men I kan se, jeg har arvet mit tøj. Jo, nu er det store lort. Men da jeg var lille, blev jeg hele tiden banket af min storebror. Jo, det er klart, at det er ærlighed. Men mig og mikrofonen, det er også der spreder kærlighed. Jo, det er klart, at jeg er et unikum. Jeg har søskende kærlighed, men også kærlighed til publikum. Jo, det er klart, det er grunden. Og jeg er ligeglad med meget, at I kan tale mig efter munden. Jo, det er klart, at jeg er virkelig sej. Du vil gerne have børn, lad være med at afvise mig. Ja, tak til NOAP Rapperhus! Du ved med en kreativ måde at folde emnet ud på, synes jeg. Den næste rapper, det er Vågepelsen. Tag godt imod ham, Train. Der er et emne, som er arbejde i Thailand. Yeah. Jo, damer der, jeg er tricks til job i Thailand, så I er sikre på sex. Jo, det er klart, jeg er ikke venskab. Jeg tager til Thailand, for jeg har aldrig nogensinde fået sex i Danmark. Her, så det er klart, jeg er et flop. Siger sgu da bare, jeg aldrig får mig et job. Her, og det er klart, jeg får sgu ikke et arbejde. Med mindre at jeg vinder her i Fight Night. Yeah, så det er klart, jeg får sej, man. Jeg er fucking skæv, man skulle tro, jeg var fra Thailand. Og jeg kan sige, jeg mødte de to forleden. Jeg er skæv, der er jeg for oven, men også for neden. Yeah, jo, vi snakker om Asian. Alle ved, jeg er federe, han er fed i rappen. Jo, så det er fint, det gør det også godt. Jeg er ligesom Kejleboks, jeg er god til at åbne op. Yeah, så det er klart, der er fucking larmen. Jeg går videre, jeg håber, I kan holde i varmen. Yeah, så det er klart, jeg kan spytte den. Jeg går videre, han er nice, som fucking folk fra Østen. Yeah, jeg er temmelig sej, jeg kan virkelig vej. Jeg er fra Thailand, så I kan ikke kende mig. Yeah. Ja, tak. Vi skal have NOAP tilbage på scenen. Nu skal der behandles. Generationsskifte nu. Ja. Jo, så snakker du lidt om Thailand. Min hjerne, den er fucking mere rasset end en sejpande. Jo, jeg har ikke en vilde krop. Men over kom det var derfor Johnny G ikke vil stille op. Og det er klart, jeg er ikke klon. Fordi jeg er den første i den nye generation. Jeg ved klart, at jeg ikke er kongelig. Fuck Anami, selvfølgelig kunne jeg også mærke Johnny G. Jeg ved klart, det er rimelig sidster på generationen. Det er ikke kun det, du skifter. Han kan ikke score en groovy. Fordi jeg spiser en kasse sushi, som om det var sushi. Jo, alle ved, at det er tøjer. Jeg stikker dig ned som samuraier. Jo, det er klart, jeg er ikke en klon. Men på vand på mikrofon skifter jeg lige generation. Jo, alle ved, du er ikke nødt til. Jeg kunne tage dommer, jeg kunne sagtens tage bløde ben. Jo, jeg er klart, at jeg er lige underbukser. På generation, jeg skifter ikke engang underbukser. Jo, alle ved, at det er vildt skidt. Fordi jeg kan faktisk se det på en flæskift. Jo, det er klart, det værste i retten. Fordi efter i aften, så er det mig, der har kraften i mig. Ja, tak til NOAP. Vågepelsen. Ja.
Klodshands. Jeg kunne give dig mange råd. Klods hans han danser sgu på samme måde. Yeah, så det er klart, at det skæv fyr. Nord, du ligner fucking noget fra et eventyr. Nå, det er klart, jeg kan battle det. Helt ærligt, han må være fucked up. Ham, der har skrevet det. Yeah, så jeg kan flække din klon. Alle ved, du snakker om det om den nye generation. Jo, men jeg synes, han er trovlig. Hvis han er det bedste, så er det fandme dårligt. Yeah, det er klart, du er det vilde krop. Så han der og siger, du er grund til, at Johnny ikke vil stille op. Jo, han får sidesmag, det går nedad. Det er niveau, Johnny ikke var en del af. Yeah, så det er klart, jeg får det stoppet. Jeg kan ved at sige, du slår om, han er lidt for klodset. Yeah, klart nok, du er for crazy. Du siger, at du lyder som en baby. Jo, det er klart, det er helt skidt. Han lyder som en baby og siger, jeg har brug for p-stift. Ja, det er klart, jeg fortæller. Jeg kunne være en af dine forældre. Jo, det er klart nok. Jeg har din næsarv, så er der fandme gået helt galt med det sociale arv. Ja, tak til Våbenpelsen, Leonard Lamstream. Så er der 2 minutter. Frit emne. 4 linjer per rapper. Nord lægger ud. For han stiler mere klodset end Lego. Jo, det er klart, jeg tager en tand. Ham og Anders, vi er faktisk del af Brødrene Kram. Brødrene Kram, du må ane. For et eventyr, Jakob Feder er en svart svane. Ja, så fuck it, jeg siger du ikke så fed. Du minder mig om klodset fyre, for du går sgu ned. Jo, det er klart, jeg er på arve. Selv jeg var klodshands, så har jeg fundet min krave. Det du siger er noget sludder. Det du højst kan finde, det er en træsko og noget beskidt mudder. Et af de varmeste eksempler, hvor man aldrig nogensinde skal gå derud, hvor kraverne de venner. Yeah, så det er klart, det går det blandet. Homie, arven, den sidder sgu på taget. Jo, den sidder sgu på taget. Men jeg går fed, du er sgu ikke særlig god til fad. Jo, det er klart, der ligger et bæltedyr. Men så er i gang i løg, ikke lønskak på ham, ligesom et eventyr. Gider ikke høre mere på Novo. Han piver så meget, man skulle tro, han var medlem af en korklub. Yeah, jeg gør det fucking her. Jeg hedder Novo, og jeg rapper sådan her. Ja, jeg rapper sådan her. Min stemme skinner. Men i det mindste, så kan jeg levere. Jo, det kan jeg rimelig vild. Du siger, at jeg er klodset. Men i det mindste har jeg statsappeal. Siger du har dæk, du har statsappeal. For jeg kan sige, jo, de siger ikke til at blive vild. Jeg siger det. Han er ikke fucking dreng. Jeg gider ikke høre på ham, når han går i overgang. Jo, det er klart, jeg ikke er vild. Men jeg mødte din mand, og så danser jeg de forbudte trin. Jo, det er klart, det ikke kan vinde. Mange eventyr, du aldrig kunne læse højt for en kvinde. Jo, du er lidt en toer. Han danser de der fucking forbudte trin. Hans formål er at snore. Ja, så fucking mand, du er jo en narvis. Lille Mikkel Nord, jeg tror sgu, at du må afvise. Jo, det er klart, at jeg rammer det. Mange eventyr, du spiller fucking mere penge end H.C. Andersen. Jo, det er klart, jeg ikke er sløjt til rap. Jeg er H.C. Andersen, fordi min rap, den er høj i handen. Yeah. Ja, tak til Nord og Våbenpelsen, giv den op! Så kan jeg sige, at videre med dommerstrømmerne 3-0 er Nord Blæderhus! MC's Fight Night i samarbejde med BetSafe og Ekstrabladet.